Kilden, vi har, er breve om ægteskab og kærlighed. Og brevene er skrevet af Johanne Christine Hansen og Rasmus Pedersen. De kommer begge øh, fra gårde ved Rønbæk sogn ved Næstved, og har begge gået på højskoler. Rasmus arbejder på gården hjemme hos forældrene, og han er uddannet mejersk, det vil sige, hun laver smør og ost efter moderne metoder på store gårde og herregårde. En mejersk tjente 400 kroner om året, hvilket var velbetalt. Brevene er indsamlet og nedskrevet i 1982 af Bodil K. Hansen, og ikke samtidig med begivenhederne, da deres indhold forløber fra 1879 til 1884. Vi kalder kilden for en førsteholdskilde, da brevene er nedskrevet og ikke er blevet ændret, kun sat sammen til en kilde om deres kærlighedsforhold. Da kilden er breve, som er sendt til to forskellige personer, er der dermed også to modtagere, nemlig Johanne Christine Hansen, når Rasmus Pedersen sender, og Rasmus Pedersen, når Hanne Christine Hansen. Inden det første brev har Rasmus Pedersen fri til Johanne, og det var i 1879. Første brev er fra Hanne, hvor hun har sendt det i Tybjerg Lille den 12. september 1879. Hanne vil ikke gifte sig med Rasmus, fordi hun mener, at hun er for barnlig. Hun er bange for, at hendes ægteskab vil ende galt, og hun vil fortryde det. De efterfølgende år skrev Rasmus og Hanne af og til stadig sammen, og samtidig mødtes de ved fælles bekendte. Den 6. juli 1884 friede Rasmus endnu en gang til Hanne. Hanne ville ikke svare med det samme, men først efter et friende brev fra Rasmus svarede hun ham. Andet brev er fra Hanne, som hun har sendt i Mørup den 5. juli 1884. Hanne vil gerne giftes med Rasmus, fordi han har vist sig at være trofast og en oprigtig ven. Også efter alt, hvad hun har sagt til ham om sig selv den søndag aften, hvor de mødtes. Grunden til, at hun ikke kunne svare med det samme, var, at hun havde hørt om så mange ulykkelige ægteskaber, hvor det er gået værst ud over kvinden. Grunden til, at Hanne nævner dette, kan skyldes, at i perioden, hvor Hanne og Rasmus skrev sammen, var der utrolig meget kvindeundertrykkelse, og kvinden kunne ikke bare lige sådan forlade ægteskabet, da manden ejede alt. Hanne vil gerne mødes med Rasmus, for mundtligt at kunne give sit ja. Det tredje brev er fra Rasmus, som han sendte søndag morgen den 17. august 1884. Rasmus var meget glad for at have fået sit samtykke af forældrene. Rasmus prøver at aftale en tid, hvor de kan mødes og offentliggøre deres forlovelse. Han spørger dertil, om han skal få samtykke af Hannes forældre, inden de mødes. Det fjerde brev er fra Rasmus, som han sendte tirsdag den 14. oktober 1884. De har besøgt hinanden, og Rasmus siger tak for sidst. Han er rigtig glad for den måde, de har fundet hinanden på, at det hverken har afhængt af hus, gård, beregning eller anden, men det, der har ført dem sammen, er deres hjerter, som har sagt ja til hinanden. Mange kvinder prøvede på den tid at gifte sig ind i det bedre borgerskab i håbet om det bedre liv. Dette er Rasmus imod, hvilket kan ses, hvor han siger, lige så stor en ulykke, synes jeg, det må være, når de tager hinanden på beregning. Femte brev er fra Rasmus, som han sendte i Sipperup den 19. oktober 1884. Rasmus vil gerne have, at Hanne kommer ned og bor ved ham. Han forklarer om sin økonomiske situation, da han synes, at den er svær at forklare om, og hun nemt vil kunne misforstå noget, skal hun bare tro det bedste om ham. Han mener, at han kan se sin fremtidige møde uden bekymringer. Det sjette brev er fra Hanne, som hun sendte i Mørup den 2. november 1884. Hanne indrømmer, at hun ikke forstod ret meget af det, han skrev om hans økonomiske situation, men forstod, at han ville have, at hun vidste, at hans formue ikke var mere end i virkeligheden. Denne tanke har dog aldrig strejfet Hanne at gifte sig ind i det bedre borgerskab, da hun synes, det er det væmmeligste at have pengepungen i den ene hånd og hjertet i den anden i ægteskabet. Dermed fortæller hun også til sidst i brevet, at de fattigste kan blive de rigeste. Her mener hun på kærlighed og samvær, hvorimod de rigeste kan blive de fattigste, da rigdommen kun danner overfladen,
og ikke siger noget om følelserne i ægteskabet. Forfatterens formål, altså Bodil, som har samlet brevene, har haft til formål at vise et kærlighedsforhold mellem to fattige mennesker, og gennem deres kærlighedsforhold at vise vejen til den virkelige lykke, som handler om kærlighed og ikke rigdom. Forfatterens holdning er meget neutral, da brevene er direkte nedskrevet. Synsvinklen og tendensen i kilden peger hen imod, at der er nogle problemer og en moral i samfundet, som de to personer tager afstand fra. Kilden kan belyse den litterære periode, naturalismen, hvor vi her ser samfundets problemer gennem en virkelig historie, som ikke har til hensigt at belyse disse problemer, ligesom kunstnerne i perioden gjorde. Vi mener, at kilden er repræsentativ, da vi har med at gøre en førstehalskildes nedskrevne breve. Ja.